Inden for benarbejde opererer vi altid med 6 hjørner. Ved nettet, ved midten og ved baglinjen. Og det gør vi selvfølgelig i hver side, og derfor så har vi 6 hjørner i alt. Her vil jeg vise jer, hvordan benarbejdet skal udføres rent teknisk ud til hver af de 6 hjørner. Vi starter med det korte forhåndshjørne. Starter i den her position, hvor jeg er langt nede i benene, så mit tyngdepunkt er så lavt som overhovedet muligt. Jo lavere det er, jo bedre balance har jeg for at komme ud til de forskellige hjørner. Grunden til, at jeg står sådan her også, er fordi jeg skal lave det, der hedder et forspændingshop. Forspændingshoppet er inden for badminton noget af det aller vigtigste, og det, der skal sende os ud til hver af de 6 hjørner, så kraftfuldt og eksplosivt som overhovedet muligt. Benarbejdet udføres sådan her. Som I kan se, så det, som jeg gør utrolig meget ud af her, er at gøre det så hurtigt som muligt ud til det enkelte hjørne. Det at komme tilbage igen, det er ikke så vigtigt på nuværende tidspunkt. Det koncentrerer vi os om senere. Så det handler om, det er at være så koncentreret som overhovedet muligt, så vi kommer så hurtigt som muligt ud til hjørnet. Bred afstand mellem benene, og sørg for at være langt nede, så tyngdepunktet er så lavt som muligt.